Faaborg Gymnasium kan bryste sig af at have to Danmarks naturfagslærer deres ferie på at ombygge mus og bygge tårne på lynis og knaldgas. Vi var 4 sådan små skoler, hvor der kun var én fysiklærer eller én biologilærer på hver skole. Så når vi havde faglige møder med os selv, så fik vi ikke så meget nyt ind. Og i det vi sad sådan 4 på hver sin skole og tænkte, er det nu godt nok det, jeg gør, eller savnede inspiration, så sagde vi til vores ledere, at vi egentlig godt kunne tænke os at få noget samarbejde på tværs. Når man er på en lille skole, så har man ikke et stort fagteam, man kan spørge til råds. Og derfor så virker det jo meget naturligt, at man så kunne mødes med naturfagslærer på andre skoler. Det nye er vel sådan set, at gymnasiet har sagt kom, og vi siger ja tak og tager afsted. For os er det jo ikke noget fantastisk. Det er jo noget, der er skabt, fordi vi mente, at det kunne være en god idé. Og så er der kommet en ildsjæl ind i det, som har gjort, at vi oplever nogle ting herovre på gymnasiet, som man ikke gør andre steder. Jeg har et par rigtig dygtige naturfagslærere, og pludselig så kom de og fortalte om, at nu vil de meget gerne være med i et netværk i det gamle Faaborg Kommune. Et netværk, sagde jeg, hvad skal I der? Jo, vi vil rigtig gerne ud og være sammen med nogle af de andre, som også arbejder med naturfag. Og vi vil meget gerne være sammen med Faaborg Gymnasium, nogle lærere ude fra Faaborg Gymnasium. Og jeg prøvede at spørge tilbage til, hvad de skulle lave. Jamen, vi skal både lege og snakke og eksperimentere og snakke om naturfags stilling, både på gymnasiet og i forhold til folkeskolen. Og lynhurtigt så kunne jeg mærke, at det de egentlig ville, det var, at de ville snakke sig frem til, hvordan man kunne spare med hinanden og udnytte hinandens potentialer. Og det jeg så med glæde frem til det, eller tænkte som sådan en overligger i forhold til det, det var, at jamen, hvis vi kunne få fremmet samarbejdet imellem folkeskoler og gymnasiet, så var der en vej, der kunne løfte helt andre dimensioner med sig. Vores interesse i starten, det var nok mest at understøtte en rigtig godt initiativ. At det var naturfag, det var nok mere tilfældigt. Det kunne have været hvad som helst, men vi kunne bare se, at her var nogle engagerede mennesker, som vi synes, vi ville ind og understøtte. Jeg tror på, at man igennem en struktureret form for leg har en stor læring, fordi igennem legen, det er tit kendetegn ved glæde og nysgerrighed og en form for entusiasme. Og den oplever vi også, at eleverne får. Hvad skal man sige? Hele baggrunden for det her, det er, at det skal være sagen. Det skal være en historie. Det skal være et eller andet, de kan leve sig ind i, sådan så de ikke bare får nogle begreber, som de skal lære for begrebernes skyld, men hvor de får et overordnet problem, en overordnet historie, de på en eller anden måde skal leve sig ind i at løse, og så lærer de begreberne den vej. Så det er at tænke problemløsning og begreber frem for begreber, og så kan vi altid se, hvad vi kan bruge dem til.